Hallo? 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 Har I hørt det? Har I hørt det? Philip dropper ud! Hvad? Nej, den anden Philip. Hvad? Nej, den tredje Philip. Nå, Philip! Altså, hør lige engang. Er der ikke kun 2 Philip i klassen? Altså, jeg forstår stadig ikke helt, hvem den tredje Philip er. Nej, det gør jeg sgu heller ikke. What the fuck? Jeg tror, han var droppet ud. Åh nej! Ny Pokémon! Vi kan ikke lade det her ske. Vi er nødt til at gøre noget, det skal være nu. Vi skal redde Philip! Philip! Det er ham her, hvis I skulle være i tvivl. Vi har lavet en tæthedsfunktion for at gøre det lidt mere simpelt. Vi starter her. Det er der, vi er nu. Minus Philip, undergang. Vi skal herover. Philip, epic. Og hvordan gør vi så det, spørger I nok? Chris? Vi skal over bakken. Ned til My plus Sigma. Vi skal vise, hvor epic en klasse vi er. Ja! God idé og stikker du skal blive, for vi har alle sammen været her siden dag 1. Ja, det hele det. Mine homeboys gik i lille sikket flot. Ingen drama nogensinde, nej. What's not to like? Yeah, Christian Lund, vi ved, vi er jeres yndlings. Ingen grund til hate, for vi har kun god stemning. En dissonans er en dårlig lyd. Vi siger tak, det var fint, men nu er vi klar til at gå. Neglelak, det har vi alle på. Men ak, det er lidt synd, vi aldrig når vores level. Det er lidt ambivalent, men nu siger vi farvel. I'm working late, 'cause I'm a singer. Det dur til deres stiller dingler. Har ikke haft en test, ikke engang en møsser. I hvert fald ikke med tunge. Selvom vi 20 drenge, men kun 10 tøser. Hvis du forstår. Hvis du har sagt jo, vi valgte det frem for I. Vi er aktivitetsgrupper, for det er det, vi kan lide. Lidt ambivalent, men nu siger vi farvel. Ej, det er fucking fedt det her. Ja, lad os lige hente holdet og gøre det her ordentligt. Det vi er det bedste, og der er slet ikke noget at snakke om. Vi har været der hele tiden, men vores fravær var ikke sparsom. Behøver ikke at nævne de andre, vi kan alle alfabetet. Folk de søgte ind, men ingen plads i det kommunitet. Max Weber teoretiseret, dialektisk teologi. Bedre end C, vi er fuldhårdt kvali. Køkani springer over, tror I snu. Lavere af mit fravær er kun en BS IQ. Det er fordi vi holder cirklen tæt. I ved det passer, det er ikke vores problem. De flygter fra de andre klasser. Se vi det bedst, og der slet ikke noget at snakke om. Se på min, hvis vi kører hårdt ligesom carbon. 10 min forsinket, ved klassen hammer. Ved det går idé, næsten ingen fucking drama. Grænsen det er A til B bestemt integrale. Ved vi er perfekt, behøver ikke at prale. Snitdobling, da vi kom ind, gik i Lidl og kaldte det en dag. Snitdobling, ingen udfordring for kongerne. Vi præsidenterne er sag.
Snitdobling, da vi kom ind. Gik i Lidl og kaldte det en dag. Snitdobling, ingen udfordring for kongerne. Vi præsidenterne er sag. Ej, drenge. Hvorfor skal I være så tavlige? Vi siger tak.